Hej, jeg hedder Christina Bonita, og jeg vil gerne fortælle lidt om priser i dag. Jeg skal prøve at se, om jeg kan gøre det kort og præcis. Det var sådan, for ikke så lang tid siden var der en i mit netværk, der spurgte ud på mail om, hvad hun skulle tage for sin ydelse. Det, som hun nu lavede, og forklarede lidt, hvad det var, hun lavede. Og det synes jeg er meget interessant, fordi hvad er pris lige helt præcis? Det er så mange ting, der er på spil. For først og fremmest, så laver man selvfølgelig en priskalkulation, hvor man finder ud af, hvad er det for nogle udgifter, man har forbundet med at fremstille den her vare eller ydelse. Og hvad er man interesseret i at skal tjene på den her vare eller ydelse. Og så skal man også lige regne med, der er noget, der hedder salgsomkostninger. Hvordan vil du sælge det her produkt eller ydelse? Det sælger ikke sig selv, det er der ingenting, der gør. Folk bliver nødt til at vide, hvordan de får fat i det, og hvor det findes, og at det findes. Så det skal man regne ud på, hvor meget bruger man egentlig på at sælge, og det kan være mange måder at gøre det på. Det kan man gøre ved lancering og oplevelsesevent, hvor produktet har en central fokusering eller annoncer og så videre, så videre. Men der har man en samme kombination af, af driftsomkostninger, og så også salgsmæssige omkostninger, plus de omkostninger, der er forbundet med selve producere ydelsen eller produktet. Ikke? Og så er det de psykiske faktorer, der spiller ind. Fordi, for eksempel, nu har jeg en slidt vanddunk her. Ikke? Den koster selvfølgelig noget at producere, men hvad er folk villige til at betale for denne her? Det er meget psykisk, fordi der findes sådan en kildevand, mineralvand, og så findes der nogle billige udgave i Netto sikkert, til lidt mindre, og de sælges til forskellige priser. Men den her, den vil man måske gerne give lidt mere for, fordi den har en lækker facon. Der står noget salgsgas hernede om, hvor vandet kommer fra en fransk kilde. Det lyder spændende, og det tænder vi som forbrugere på. Og det gør, at man kan tage lidt mere for den her, end den billige udgave fra Netto, eller hvor den nu kommer fra. Og så er der nogen, der siger, ja, for mig, vand er vand, så jeg tager bare den billige. Men for andre er det en helt unik oplevelse at drikke vand fra en fransk kilde. Så der er mange psykiske parametre ind. Og der kan man sige, reklamens magt, den har også, den vi kender, den tager vi oftest. Coca-Cola er rigtig, rigtig godt eksempel på, som hele tiden holder førertrøjen inden for sodavandsmarkedet, at der er mange, der gerne, inklusive mig selv, betaler mere for den originale, end de andre, som man tænker, de efterligner. Det er ikke, de har ikke den rigtige smag. Men så betaler man det. Og det samme med ur for eksempel. Vi går ikke alle sammen rundt med det billigste ur, bare fordi det har været billigt. Der er nogle ting, der har spillet ind. Det er design og ting og sager, som der har været med til at vælge, eller måske deres måde at brande på, der har været med til at påvirke psykologisk, at vi føler, at her får vi en bedre kvalitet end det andet ur, som der koster det halve. Men princippet er den samme funktion, det hjælper med, det er at kunne se, hvad klokken er. Men alligevel, så er det de psykiske faktorer, der går ind og spiller ind. Så er der også noget med udbud og efterspørgsel. Hvis vi spørger efter varen hver eneste dag, som for eksempel med mælk, for os der drikker mælk i hvert fald, jamen så kan man sætte prisen meget ned, så den bliver
billig, og vi kan have råd til at købe den hver dag. Så er der ting, som der er mere eksklusiv og dyrt, både fordi vi har ikke behov for at købe det hver dag eller hver måned, måske kun én gang i vores liv, så stiger prisen, og det har man med i sin beregning om. Det kan godt være, at det stadig kun koster 5 kroner at producere, men vi køber den kun én gang, så skal den virksomhed, der sælger, jo leve af, at de kun har engangskunder, ikke? De har ikke, hvad skal man sige, genganger af kunder, der kommer igen og igen. Så på den måde skal man også finde ud af, hvad er det her produkt, jeg sidder med og skal sælge, hvad skal det koste, og hvor mange kunder er der egentlig til det her produkt, og kan jeg sælge igen og igen og igen til samme kunder, som er med til at påvirke prisen. Var der noget, jeg glemte med pris? Jeg tror i hvert fald, jeg kom rigtig godt rundt om det med pris, at det er ikke kun plus og minus, og hvor meget man vil tjene. Det er også noget med overlevelse og efterspørgsel, ikke? Og så selvfølgelig synlighed. Hej hej!